The following message will be repeated in English. God aften og velkommen. Her er det Rigtig Sygt Nok, der taler. Jeg har i løbet af de sidste par måneder givet omkring 800.000 kroner væk til den danske befolkning i studiehjælp. Og det har jo selvfølgelig forgældet mig ganske betydeligt. Og da jeg nu skylder pengene væk, har jeg lyst til at lave denne her gesture. Hvad vi skal til at høre er, hvad jeg kalder Music to Play Back Lecture By. Men i virkeligheden er det musik, som I, den danske befolkning, er velkommen til at anvende præcis, som I har lyst til. Men hvis der skulle sidde nogen herude og lytte med, der er ansat i reklameverdenen på den ene eller anden måde, så ville jeg være meget glad, hvis min musik blev anvendt i lad os sige, TV-programmer, hvis min musik blev anvendt i små reklamefilm, etc., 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 etc. Det er ikke, fordi jeg ikke har lavet reklamemusik før. Vi kender jo alle sammen Nokia, Carlsberg, Hitachi, Statoil og B&O osv. osv. Disse plader, som jeg har indspillet. Og det er ikke, fordi vi skal gå i detaljer med det. Og så vil jeg gøre noget, som jeg kun vil gøre én gang i hele mit liv. Jeg vil prøve at give, muligvis give publishing-rettighederne væk til nogle af undertegnedes værker. Og det er jo sådan, at jeg aldrig nogensinde har skrevet under på en kontrakt. Det har været GoodiePals, det har været en procedure. Det har været procedure, hedder det på engelsk. Jeg kan simpelthen ikke finde ordet lige nu. Anyway, det har været min procedure, at jeg ikke ville skrive under på, på en kontrakt. Men nu er jeg altså interesseret i at give publishing-rettighederne væk. Men jeg vil kun give dem til én mand. Kun give dem til én mand. Der er kun én mand, der har mulighed for at få publishing-rettighederne til GoodiePals musik. Og det er dig, Kenneth Bager. Og hvis du sidder og lytter med derude, så har du altså mulighed nu for at få publishing-rettighederne til mit kanoniserede album, Nark Beacon fra 2001. Og samtlige af disse tracks, Music to Playback Lecture by. Vi har jo allerede sammen med DJ Vad mødtes i Frederiksberg svømmehal og diskuteret lidt frem og tilbage omkring dette. Jamen, har det undertegnedes interesse? Ja, det har det. Har det bagerens interesse? Det må vi se. Men her er de. Music to Playback Lecture By. Med andre ord, musik, der kan få en dal til at klinge. My dearest friends, this is Khaji Sunak speaking. What you are listening to now is what I call Music to Playback Lecture By. And the beauty in that is that the title says it all. This is music that you can play as a backup musical input for my lectures. Some of these lectures and a question and answer dialogue with my former students is at the time of this recording to be found online at demfri.bk/2011/01/djlineaudiovar. I repeat, demfri.bk/2011/01/djlineaudiovar. On Snappy Deck, Flutre J, you can see how you're supposed to perform this playback lecture of yours. You can see that there is a turntable to the left and a computer to the right. And you can see there is an X in the middle. The X indicates where you as the listener, or you as the listeners, obviously depending on how many you are, should place yourself. The two arrows, one pointing to the left and one pointing to the right, means that you should be able to move a little bit back and forth between the sound sources. The turntable to the left indicates the sound source which you're listening to right now. And yes, hold on,
At this point, you might say, oh, blimey, but I am not listening to a record played on a turntable. And to answer that, I would ask you to pay a bit of attention to the little red star, which is to be seen beyond the turntable and the speakers, further to the left. If you follow the little red star, it will take you straight to Snappydack Flucré P. And as you can see on Snappydack Flucré P, there's various medias. So apart from the turntable, music to play back lecture by can also appear on number one, a reel-to-reel tape. Number two, a separated piece of tape, any size or length. Number three, a data storage medium, such as an SD card or a compact flash card, etc. Number four, a sophisticated and futuristic storage medium, so advanced that it makes absolutely no sense to try to describe it here. Number five, what we could describe as an ordinary cassette tape. Number six, a storage medium, very advanced, but not from the future. No, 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 but straight from what we refer to as the past, because time did never exist. I will ask you to return to Snappydack Flucré J. So now we have gotten straight that the turntable, appearing in the left upper corner of Snappydack Flucré J, does not necessarily mean a record player or a record, but is more pictured as a metaphor for what we here describe as music to playback lecture by. Okay, on top of the computer to the right and the record player to the left, you see it says volume. The metaphoric record player should be at an 8 out of 10, while the computer should have a 6 out of 10 on the volume graph. So the actual way of how to perform this piece is in fact rather simple. You play a lecture on the computer and back it up with the music to playback lecture by. If the lecture is too boring, you move a little bit closer to the medium which you are listening to right now. And if this medium becomes too boring, you move back toward the lecture, and so forth. I, Xiaojing Xunok, promise you a great listening experience. Music to playback lecture by is performed at instruments seen on Snappydack Flucré M. Snappydack Flucré M, and maybe also on the instrument seen on Snappydack Flucré O.
Snappydack 39. Snappydack 39. Som du allerede kender. Eller ret bekendt med. Fra den officielle Mort Auxvarsjes ekstra walkthrough. Er jeg slet ikke interesseret i at tale om penge. Det siger mig ikke rigtig noget. Wow. Derimod interesserer det mig at smide et par henvisninger. Et par henvisninger til, hvad jeg anser for at være interessante strømninger i moderne musik. Men nu er det din tur i en rap selv version. Wow. Tell this news! We've seen our mouth, but we are
Get out of house! Drømmende musik, som du kan bruge til at tjene en lille dadel på, eller du kan anvende til at fremføre en playback-lecture. Værsgo. For nu er det tid til at generere dadler.
Peter in Henrik Møller. Peter, ja, Peter in Henrik Møller. Kære medlemmer af det danske rockband. Dear Athorsery. Denne her går ud til jer. Jeg kan mærke, at flere og flere af jer har taget afstand fra mig her de sidste par år, og det har I gjort på grund af min mulige Huntington. Og det er fuldt forståeligt. Der er dog en vis følelse i mig om, at der er brudt en techno-rock-ed. Lad os tage den fra en af. Niels Bysted Andersen. Jeg blev ikke ked af det, da du bad mig om at komme hjem til Danmark og producere dit nye rockorkester og Tulebassen, og derpå smed mig ud fra studiet, fordi du følte, at det var for action-packed med undertegnet i producerrollen. Jeg blev heller ikke rigtig ked af det, da Poul Erik Weigaard og undertegnet besøgte dig i dit hjem, og du efter, at jeg havde lavet spas med dig, smed os ud med besked om, vi ikke skulle vise os igen i dit hjem, da det også var for vildt over for, altså vi ligesom var til stede over, at din familie skulle ikke se dig i en spas-situation. Jeg blev heller ikke ked af det, da du holdt op med at tage din telefon og kun kunne ringe til undertegnet lørdag og fredag nat, når du var fri fra familien og havde fået en lille bajer og havde lyst til at tale følelsesladet, men ellers sådan ligesom ikke ville tage telefonen, hvis undertegnet ringede til dig, for de kunne jo være, at det blev for vildt. Men jeg blev en lille smule ked af det, da jeg så deres nye rockvideo med rockbandet Tulebassen, hvor I æder og pjatter med dyr og har munde i panner og leger Star Wars og Transformers og vælter rundt i en meget anglo-flirtende og direkte, altså hvad kan man sige, direkte anglo-trængende i et anglo-trængende univers. I tigger og beder om at blive taget ind i et anglo-univers. Altså ind i et anglo-verdensopfattelse. Og det synes jeg jo selvfølgelig er dybt skræmmende. Der er en scene i den video, hvor de sidder, Niels Bysted Andersen, og piller en banan over for en undulat. Og man ser deres ranglede man ser deres bøjede ryg, fuld af angst. Hele deres kropsholdning udstråler angst, for de siger, tag mig ind, vil I ikke nok, angloverden, vil I ikke nok tage mig ind, giv mig en lille dråbe mere af rocken, giv mig en tur mere i rockmaskineriet. Jeg følte, at vores gamle teknorock-ed blev brudt der, Niels Bysted Andersen. Samme dag modtog jeg et kærestebrev fra en af jeres samlever, koner eller elsker, eller hvad vi skal kalde det, dyreforsøg har jo. I har jo alle sammen stiftet familie, og det morsomme er jo, at jeg startede med at være et familiemenneske, da I var nogle smådrenge. Og jeg er jo så gået hen og blevet en... Altså, jeg er jo ikke et familiemenneske længere, og jeg er jo et socialt outcast. Og det kan jeg også mærke på jer. Men jeg kan også mærke, at jeg modtager breve om, hvor dårligt det går på hjemmefronten, hvor medicineret I er, og hvor trist det er for børnene, osv. Og det synes jeg da selvfølgelig er ganske hårdt at høre om. Jeg modtog et kærestebrev fra en af jeres samlever og koner eller kærester, der ville møde mig i en park, en københavnsk park, til noget uforpligtende hanky-pank. Og hvorfor ikke bare give fanden i det hele? Hvorfor ikke bare lade hele lortet brænde? Hvorfor ikke vælte alting over styrs og lade det falde mod afgrunden? Ja, why not? Hvorfor ikke, hvis det ligesom er den måde, hvis vi skal sidde og pille bananer foran dyr og bryde rockeder, ja, hvorfor så ikke bare give fanden i det hele og give fanden i jer og tage ned? Jeg kunne starte med at tage ned til Andreas og tisse i hans seng. Han er alligevel så hjerneskadet, at det ville ikke rigtig have nogen impact. Han ville måske brokke sig lidt, og der ville jeg jo så bare trække i snoren og sige, at Andreas, så ville en af hans hjælpere komme ind, og så ville jeg sige, at Andreas ikke kunne holde på vandet. Dernæst kunne jeg knæppe jeres koner i en park til noget uforpligtende sex, mens jeg knugede hånden og sagde, nihilismen sejrede, alt blev til intet, osv. Rune Tøgersen, du har flyttet både med Harald Krishna og Nazir.
nazismen. Og jeg har da også selv følt en vis smerte over Europas storhedsforfald. Men kære Rune Thøgersen, jeg har aldrig nogensinde troet på nazismen. Jeg har aldrig troet på ideen, for jeg vidste godt, at hvis... Og altså havde et tilsvarende totaliseret system eksisteret i netop nu, og det er jo ved at ske mere og mere, så ville undertegnet jo være røget ind i en togvogn og blevet kørt over grænsen hurtigst muligt. Jeg tror ikke på disse tanker. Jeg tror ikke på disse store tanker. Jeg tror kun på hemmelige samfund og destruktion. Men jeg tror også på passion. Og gamle venner, jeg er jeres ven endnu. Jeg vil ikke bryde min rockede. Jeg vil ikke knalde jeres koner. Selvom I spiser bananer for en påfugle og undulater, og selvom I gang på gang bryder jeres del af den rockede, der blev indgået tilbage i tiden. Jeg kan kun sige Copenhagen fur. Jeg kan kun sige medicinering. Jeg kan kun sige, jeg er her endnu, venner. Kasper, Rune, Mads, Andreas, Boris, Nis, Jes, Jønsson. Jeg er her endnu. Eneste skulder at hvile sig på en fremtidig forfejlet alternativ og eller kunstig intelligens. Men jeg holder den rådgivet lidt endnu. I får mig ikke. I får mig ikke. Yes.
på jordklod! Aldrig! Spyt på din jordklod! Aldrig! Spyt på jordklod! Aldrig! Spyt på jordklod! Aldrig! Spyt på jordklod! Aldrig! Spyt på jordklod! Aldrig! Spyt hoved! Altid! Spyt jordklod! Aldrig!
tæt tilbage. Thank you.
Den unge forfatterdebutant Anders Jørgen Mogensen hjælper undertegnet med at trække den meget lange drømmehest hele vejen hjem i stallen. Værsgo, at drømme. Thank you.
stationer nordpå med Snappy Dag 69 og 68. Snappy Dag 69 og 68. Og mens du betragter disse Snappy Dags, vil jeg bede dig om at fokusere på planeterne på bordet, ikke på billederne eller Snappy Dags undertekst, der. Og heller ikke på bogstaverne på bordet, men på planeterne, der er opstillet i lige linje oven på selve bordpladen. Og nu hvor du er blevet bekendt med planeterne, vil jeg bede dig om at flytte blikket langsomt fra venstre mod højre, og så fra højre mod venstre. Og når du ligesom er blevet tro med det, kan du begynde at springe fra planet til planet. At vi på intet tidspunkt befinder os på nogle af planeterne, men at vi betragter dem her fra jorden.
planeterne befinder sig nu ikke længere på en række eller på en linje, men begynder at bevæge sig og danse blandt hver andre. Kan du høre over for dit indre øje se, hvordan planeterne danser? Men på bordpladen foran planeterne befinder der sig en linje eller en række af asteroider. Det ser godt efter, kan du se dem. Og det er som om disse asteroider ikke har fået lov til at danse. Er det så, at vi har balladen. Thank you.
Natdrømmehest. Nej. Thank you.
Thank you.
Musik, hvor med du kan lave en playback lektion.
T-vandsnægt. En hvad for en? T-vandsnægt. Til højre. Yeah. Til højre. T-vandsnægt til højre. Det han nu skal til at høre, er hos Astral Krembysteds Mekanik 1418. We'll be right back.
Fucking Coco, leo din familie. Well, no. Well, no. Long John.
gonna say it on the smart hacks. Yeah.
Thank you.
fucking tempo. Tid för en liten reklambreak. Och jag vill dedikera denna reklambreak till Tora Dalsing. Reklambreaket är en liten reklam som jag har gjort i luften, en et jag vill presentera. Och jag håller min del av eten. Men personen och personerna varom reklamerna får har inte hållit deras del av eten. Men jag håller min. Och det är tid till en reklam för The Record Taco Compo, som är en fonogram på Escher Records. I don't think there exists such thing as a real rock band today. And I don't think that statement is made because I think that most rock bands today are project based, which means that it's some people that just meet up in an art school and they're together for 2 years maybe, and they release one maybe two records, and they get to tour Europe, and that is about it. Then they're on to a new project, and therefore the symptom does not exist as a singing rock band. Because a real rock band, they grow up together, they might go to school together, or they might not even go to school, and they have the same boyfriends or girlfriends, whatever sex they are, and then they basically cross every single line of what you cannot do to your friends. They steal money from each other, and they take each other's boyfriends or girlfriends, and they basically are terrible to each other. And because nobody likes them, they have to stay together, and that is a real rock band. And I saw for a long time such bands do not exist any longer, but that was until I saw the Black Dice. And I saw the Black Dice perform, and first time I saw them perform, I thought it was a really good band, but I didn't think they would stay together. But now, as they keep coming back to Europe again and again, I would say that they might be a real rock band in that respect. And therefore, I greatly support everything that's released by the Black Dice, or even by the solo members of Black Dice, in case they cannot stand each other for a little while and have to do something on their own. And I would therefore say that I greatly support Eric Copeland's new record, which is called the Vacuum Tackle Combo, and is out on Issue Records. That is a real rock record. Thank you. Ja,
og jeg sætter mig lige ned på en anden stol her. Ja, det var så en reklame i det radikale computermusikprogram. Der var simpelthen plads til en reklame, og reklamen var dedikeret til Tudor Dalsing. Og det er så faktisk afslutningen på denne side af båndet. Men vi kan lige lade den hænge et lille minuts penge. Og for at I ved, at jeg er her det næste minut, så vil jeg lige starte mit ur her. Og så vil jeg sige en kliklyd hvert femte sekund fra nu. Og jeg er stadig med jer, men jeg tror faktisk, båndet når at løbe ud, inden vi har kørt et helt minut. Men anyway, der er vi. Vi lader den lige stå et øjeblik. Reklamen, tænk over den. Ja, yes, jo, der var den. Hvem skulle have troet det? Sygt nok!
hvad jeg tager. Tag lige en tår vand. Ja, det næste bliver lidt svært for mig at sige, men jeg har altid anset, jeg har altid været meget bange for liderligheden, på den måde er jeg jo nærmest en anti... Selvom han vil kalde det erotik, men det har nu ikke noget med sagen at gøre. Det, der er interessant her, er, at jeg mener jo, at menneske nærmest kan knæppe sig selv helt væk. Og hvis man har knæppet nok, så kan man slet ikke finde sig. Altså, jeg vil våge den påstand, at man ligesom knæpper et eller andet væk og ikke kan vende tilbage til det. Men hvad ved jeg? Jeg er jo ikke nogen, videnskabsmand, eller jeg har ikke nogen viden på om feltet. Anyway, det interessante her er, at jeg på et tidspunkt oplevede, at... At jeg følte, at jeg var besat af et eller andet dårligt. Jeg følte, at der var noget ubehageligt, noget, som ikke var en del af mit læme, der var, havde taget bolig i mit læme. Jeg taler ikke om en ånd, men jeg taler ligesom om en tilstand. Og jeg følte, at denne tilstand kørte rundt langs mine knogler, altså ligesom, at man forestiller sig, at den ligger nede i venstre ben og drøner op af venstre side og kommer ud i armen, og så hen over armen og tilbage og hen over hovedet. Og så, altså ligesom det fulgte af hele mine knogler rundt i et afsindigt højt tempo. Og der forestillede jeg mig så, at det eneste, der kunne gøres, var ligesom at brække en knogle eller to. Og en af grundene til, at jeg på et tidspunkt, jeg har jo foretaget mange spring, og faktisk voldet temmelig stor skade på mig selv. Og en af grundene til at tage et sådan spring, var faktisk for at ligesom brække en knogle, og på den måde på en eller anden måde prøve at skyde dette her, der havde taget bolig i mig, væk. Om det lykkedes, det mener jeg jo personligt, det gjorde. Og det var tilbage i 2003, og nu er vi, taler vi jo altså 2004 her, den 5. september 2004 her i Amsterdam. Anyway, liderligheden. Jeg har ikke noget ligesom at skulle sige om den slags ting andet, end at sex skræmmer mig utrolig meget. Og det næste skal vi høre, og det er intet mindre end en omgang. Wow. Snappidak, flykræ, det har altid ligget lidt i kortene fra Vagn Olsson og T.S. Høgh, at undertegnet ikke kunne spille. Men nu byder jeg dem op til en omgang. Mort Auslarsjeds ekstra ekstra livstræt, liderligt, harlekin, tamtam. Bedstemor med slag i, giv den op for Besse! Besse!
Special. Ekstra. Ekstra. Livstegn. Liderlig. Harlekin. Tam tam. På. Fredags. Barn. Karsten og Jesper Christiansen, lad os for gammel badbonds venskabs skyld tage dem på en omgang poetry in motion hele vejen beyond reality. Det er blevet tid til at svæve efter de gyldne moneter.
Thank you.
tre små björglar och en allsjönt gitarr. Sen ut för att vrida kärnan om och den vida kvinna och den vida man. Då blir snappidak flykre. Förfärdaren! Vokalisten! Allsjön Månsen! Kvinnar för skjutsynare! Oh.
overtagelse! Fremmed overtagelse! Så er det tid til at... Undertegnede vil fremføre værket Popcorn. Og det er jo... det er noget, man ikke kan gøre uden problemer. For det er sådan, at, at det ofte ses som et sell-out, hvis man ligesom spiller Popcorn. Det er sådan, hvis man ikke har en melodi selv, man har kunnet fremføre, så kan man altid spille Popcorn. Og det er jo hovedsageligt inden for synthesizer-musik, man har gjort det. Og nu er det sådan, at jeg er begyndt at spille utrolig meget synthesizer her på det sidste. Og derfor har jeg været, synes jeg også, at jeg på en eller anden måde blev nødt til at sige, det er jo ligesom Gullipal, så hvorfor skulle jeg ikke også forholde mig til Popcorn på den ene og eller på den anden måde. Jeg prøvede at undgå det, fordi jeg synes, at det var lidt et billigt trick og et billigt træk. Altså både et billigt trick og et billigt træk. Så kom det til mig, at jeg blev nødt til at gøre det. Og der er to grunde til det. Et, fordi jeg synes, at jeg er på et sted, hvor jeg hører hjemme i europæisk synthesizer musiks historie. Og to, fordi at jeg godt kunne tænke mig at fremføre værket, fordi at jeg af mange af mine amerikanske venner har fået at vide, at jeg det siger man ligesom you qualify for a Jew. Og det har der mange af mine jødiske venner, der har sagt, blandt andet meget i USA og også fra Israel. Og det synes jeg var et morsomt statement. Og jeg har tænkt lidt over, hvorfor jeg qualifier for at være en jøde. Og det synes jeg, at jeg synes, det er et smukt statement, men jeg synes også samtidig, at det er et interessant statement. Fordi jeg tror, der er mange, der mener, at jeg qualifier altså Jew, fordi at jeg er oppe og tottes med, hvad kan man sige, den hovedsageligt europæiske, akademiske miljø. Og derfor er jeg begyndt at finde på et begreb, som jeg kalder en new Jew. For jeg mener, at jeg potentielt, der er man nu visse ligheder. Jeg mener, at jeg peger frem mod nogle fikspunkter, som i øjeblikket er uden for den europæiske akademiske verden generelt. Jeg opererer med noget musik, som jeg har nogle kulturelle visioner og nogle kulturelle jeg rider på nogle kulturelle vinde, som er de fleste opfattet som værende lettere suspekt. Men jeg er også et temmelig dannet og relativt intelligent væsen, og derfor mener jeg jo som udgangspunkt, at jeg har en vis berettigelse i Europa. Jeg er blevet kaldt de frygteligste ting og bliver generelt opfattet med, eller set på med en vis skepsis. Og det synes jeg, at det kan jeg sagtens håndtere, men jeg synes, at det er interessant at rette ikke en kritik mod, men en kritik i et vestlig verden og et europæisk undervisnings- og akademisk og kulturelt ikke system, men måske på et europæisk kulturelt plateau, og så sige, simpelthen rejse spørgsmålet, om det måske er sådan, at man behandler folk, som har et, det forstår I, eller I forstår, hvad jeg mener. Og det er jo sådan for at rejse nogle spørgsmål omkring, hvad der er sket i tidligere tider. Her tænker jeg ikke nødvendigvis på Holocaust og 2. verdenskrig, men også de tider, der ligger bag, at man altså ligesom har behandlet europæisk intellektuelle gennem tiden. Og derfor vil jeg med styrke i hjertet og ingen form for antisemitisk holdninger, kalde mig selv en new Jew og fremføre værket Popcorn. Og vi er klar, og så er det Popcorn-tid.
Værsgo. Popcorn. Æg. Krøvgi. Europæisk og vestlig verdens synthesizer musikhistorie er, hvad hedder det, blevet et lille skridt større. Dennis Typhus har udgivet en plade kun med coverversioner af Popcorn. Jeg burde vel egentlig have været med der. Men det var jeg ikke, fordi at, jeg har haft det her liggende. Jeg vil slutte af med at sige som Mike Marine: thank you for your power play. And I guess that is about it. If you, for some reason, think that you have heard some of this material before, then that is probably correct. I have conducted something that I call the Route 66 experiment, or just Route 66 experimented. I have, for a long time, had an interest in researching what would happen if you copied a Mold Auswaschen's extra extra musical brick or object. And this music to play back lecture by have been part of that experiment or research, if you like. I've been going on about this for ages, and I deeply feel that I could continue, although it is getting rather late, here in Amsterdam on the 5th of September 2004. I have made a snapdag that explains most of it, or at least tried to do so, and that would be snapdag Flurkrei U. I could explain you this snapdag, but then again, actually, right now, I'm a bit tired. So, let's leave it like that for now.